Godmorgen, folkens. Velkommen til endnu en dag. I dag der skal jeg være sammen med Ronnie. Han kommer herhjem faktisk. Mega lækker. Vi skal dreje vores hygge. Vi skal se noget god fodbold, og så skal vi måske flyve noget drone eller andet, som i de gode gamle dage. Lige nu der støvsuger, eller min robotstøvsuger gør det for mig. Det er simpelthen den bedste investering. Der er nogen, der spurgte, hvor jeg købte den. Jeg købte den altså på Amazon. Man skal bare søge på Earthy. Og så Robo Vac, tror jeg, den hedder. Jeg tror, den koster omkring 2500 nu. Køb den på Black Friday, og det er simpelthen bare en life investment. Og den gør det sgu, rimelig udmærket. Man skal bare ikke have nogen ting, der ligger på gulvet og sådan der. Så fucker den op, men så kører det sgu. Men jeg tror faktisk nu, jeg skal ned og hente Roddy på stationen. Så skal vi jo handle lidt, og så tænker jeg opdaterer lidt ting nu. Så er Roddy kommet. Hej. Så er han kommet til beep. Han står lige og laver lidt toast her. Vi er ude og købe farligt fine herinde på. Jeg har måske lige så ved, jeg har købt sådan en pastasalat med lidt kyllinger. Sådan lidt lækkert i. Nu tror jeg bare, vi skal sidde og chill. Og så må vi se, hvad dagen bringer. Jeg tror, vi tager i et storcenter eller noget andet. Så er vi kommet til Sillebroen, som er sådan et stort, lækkert shoppingcenter. Vi har lige været ude ved vandet og flyvet lidt drone og sådan noget der. Mega hyggeligt, det blæste bare rigtig meget til at vlogge derude. Pisse koldt. Så vi kom derhen lige og måske købe noget aften, så må bare chille rundt og sådan noget der. Det er et meget hyggeligt lille center. Og sådan er 5 minutter væk fra mig. Det er fedt. Så er vi kommet hjem fra en lille tur i Sillebroen og har købt ind til lidt hyggemad. Vi har købt noget pomfritter. Legendariske bearnaisesovs. Bearnaise. Og så lidt oksekød. Lidt hakket oksekød med lidt bearnaise og lidt pommes til fodboldstemning. Så det tror jeg, vi skal lave lidt af nu. Lidt lækkert. Mm. Så du kommer på arbejde i mit køkken nu. Ja. Sådan hedder det også i går. Prøv lige at se Ronny Lifehack der. I stedet for lige at vaske op, så bruger man bare lige sølvpapir oven på spækbrættet. Miljøsvin. Vi fik set noget fodbold, og desværre blev det en 1-1 mellem Brøndby og Hobro. Det er ikke verdens bedste resultat over sidste kamp her i 2019. Det har sgu ikke været den bedste sæson for Brøndby indtil videre, mand. Det er fandme ærgerligt, men sådan er det. Vi kan ikke rigtig gøre mere end bare at håbe, det bliver bedre på et eller andet tidspunkt. Men det var også super hyggeligt at se Ron her. Fedt, han gad at komme hertil. Jeg tror bare, jeg skal sidde og redigere lidt og tænker faktisk, at jeg vil opdatere igen i morgen, hvor jeg skal stå tidligt op, og jeg skal til Phoenix, der hvor jeg arbejder, som nogle af jer måske ved. Jeg laver altså deres sociale mediemand sammen med min makker, hvor jeg producerer YouTube-videoer af hvert, og sidder og redigerer og filmer og sådan noget. Så der skal jeg over i morgen, men først så stopper på den træning. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil opdatere igen i morgen. Det er fandme tidligt. Men jeg tror ikke, jeg tager mere op i træning. Sender. Det overgår jeg ikke. Så siger jeg lige rigtig god morgen. Var rigtig træt her i morges. Klokken er lige nu 20 minutter i 9. Og jeg er hos Phoenix, som I måske kan se. I dag der står den på nogle forskellige ting. Vi er faktisk blandt andet i gang med at producere sådan en YouTube ads video, som skal køre i ved de her reklamer, der kommer før i videoen. Dem skal vi have lavet en af, og den skal vi brainstorme på i dag og sådan finde ud af, hvad det er, vi gerne vil have med og så videre. Så det er super spændende, og måske skal der optages lidt video til kanalen. Det går sgu meget godt, og fedt at nogle af jer gider at følge med. Så det er sgu egentlig meget hyggeligt, skal være her i cirka en 8,5 time. Så det bliver en stille og rolig dag. Så skal vi ikke bare komme i gang og få cracket lidt, så håber jeg, at jeg kan opdatere lidt til. Jeg ved ikke, hvor meget der kommer til at ske, fordi jeg bare skal sidde det meste for computeren og så snakke med min marketingsmand. Så ja, jeg skal arbejde. Okay, folkens, der er lidt change of plans. Min kollega har en lille smule travl i dag, eller rigtig meget, så han har spurgt, om jeg kunne lave sådan en fed reklamevideo til dem, som sådan altså en typisk reklamevideo, som normalt producerer for firmaer, med lidt stemning af den butik her, vi har i København, Frederiksberg.
Og så kan I også tænke, at I kan komme lidt mere behind the scenes, sådan se lidt af butikken, hvordan den ser ud. Vi kommer til at lave en dedikeret video på Phoenix-kanal af butikkerne, både i Aarhus og København. Men nu vil jeg bare lave sådan en kort video, som vi skal bruge til vores Facebook-side. Så den vil jeg gå ned og skyde nu, tror jeg. Tror jeg bruger mit 16-35, så er vi 35mm 1.8 for at få det lækker slør. Så skal vi komme den ned. Så blev det sgu aften. Klokken er snart 5. Jeg har siddet her i omkring 9 timer. Jeg er faktisk den sidste, der har alle er gået hjem. Så kan jeg lige vise lidt, det er det her. Altså, jeg sidder inde i det her lille form for en mødelokale, studieagte. Og så sidder folk og arbejder derude forskellige her i Phoenix. Men turen går hjem nu. Jeg skal lige få pakket sammen. Jeg er blevet færdig med den her video her. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at vise den på et eller andet tidspunkt. Gør jeg, eller så må I jo holde øje med Facebook eller et eller andet. Det kan være, den kommer op der. Så, men jeg vil lige få pakket, og så skal jeg sgu hjem af. Så er jeg kommet hjem, kommet i hyggetøjet, og nu der vil jeg gerne lige snakke om sådan en lille kort ting. Fordi jeg læser jo alle jeres kommentarer. Selvom I ikke tror, jeg læser alle jeres kommentarer, så læser jeg alle kommentarer på mine videoer. Sådan her de seneste par uger, ikke sådan de seneste 2 uger, men sådan generelt de sidste 2 måneder, sådan noget der. Der har jeg set mange sådan brokser over, og sådan, jeg laver mange for mange sådan reklamer og sponsorerede videoer osv. osv. Og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi det har egentlig været ret voldsomt her på det seneste. Det beklager jeg selvfølgelig. Det er sådan, når man laver en kampagne, jamen så skal det ud på en speciel dato til sådan noget, så har man en deadline, så skal man have lavet en video, så skal den sendes til godkendelse og alt sådan noget der. Og så har man simpelthen bare nogle deadlines, man ligesom skal holde, og så kan man egentlig ikke gøre mere. Så hvis vi siger, at der er 3 forskellige firmaer, der gerne vil have den, skal være den på den 27., 28. og 29. november, jamen så kan det godt være, at det virker lidt voldsomt, så beklager, der har været sindssygt meget reklame her på det seneste her. Ikke så meget her de seneste 2 uger, fordi jeg begynder at skrue lidt ned på det. Folk, de synes, det blev for meget og sådan noget der. Det er fint, I kommer med feedback og synes, at det bliver for voldsomt, det bliver for meget reklameagtigt. Og det vil jeg selvfølgelig tage med i overvejelserne og har skruet ned for nogle af mine samarbejder nu, fordi jeg vil også gerne have, at I ligesom følger jer velkommen og følger ligesom, at I synes også, det er nice, at der ikke skal være for meget reklame, og jeg ved godt, det har været lidt voldsomt. Så jeg vil egentlig bare sige, at der ikke kommer lige så mange reklamer, i hvert fald det næste stykke tid. Jeg ved jo ikke, altså, hvis der kommer nogle store samarbejder, som jeg synes er mega fede, og jeg gerne vil gå ind i og sådan noget der, så selvfølgelig gør jeg det, hvis det er noget 100% jeg kan stå inden for. Det er det altid, hvis jeg laver nogle samarbejder, så er det altid noget, jeg synes, der er mega fedt. For eksempel, hvis jeg får lov til at låne noget kameraudstyr, eller jeg jamen, får et eller andet, der kan gøre min hverdag nemmere, eller et eller andet i den stil. Jeg har faktisk også sagt nogle samarbejder op, sådan, så det ikke bliver lige så voldsomt, fordi at jeg vil sgu ikke have, at I synes, det er mega nederen, at I ikke gider se mine videoer, fordi der er reklamer og sådan noget i. Det har jeg taget med, taget feedback på det. Og så forhåbentlig ikke, det bliver lige så voldsomt, som det har været. Jeg synes også selv, det har været lidt voldsomt, men nogle gange så kan man bare ikke gøre ved, at firmaerne siger, at det skal ud på den og den dato, og så kommer det sådan helt i en samlet bunke. Så bliver det bare sådan sindssygt voldsomt, og det var også voldsomt, det vil jeg gerne 100% erkende. Men nu der sidder faktisk og arbejder på et bryllup. Jeg har faktisk været ude og skyde et bryllup, og det er faktisk noget tid siden, jeg optaget de her klip her. Fordi jeg simpelthen bare har haft så travlt med min business. Der er rimelig god fart på her lige op til juleferien i forhold til, at jeg har lavet sindssygt meget video-fotoarbejde, har bryllupper, og jeg har været ude at skyde for HTH og jamen, alle mulige forskellige spændende firmaer. Så der er rigtig, rigtig meget tryk på, som I nok også ved, at det er derfor, jeg ikke har lavet så meget content til jer for den her YouTube-kanal. Og super fedt, at I gad at skrive en masse forskellige anbefalinger. Jeg har taget en lille notesblok frem, og så lige skrevet ned nogle gode idéer, og så forhåbentlig kommer der noget snart, noget fedt content. Jeg kommer til at vlogge juleaften. Måske også nytårsaften, det kommer an på, om der sker noget spændende, det ved jeg ikke, om der gør. Og måske noget fyrværkerivideo, det ved jeg ikke. Vi må se, altså I må gerne skrive, hvis I gerne vil have noget fyrværkerivideo med Fifi. Ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses, folkens, så er det rigtig dejligt. Hej hej.